Salut, så velkommen til den fjerde episode af Off-Season, og så den femte uge, for det er lige indtil nu. Jeg tænkte lige, at jeg ville starte med at snakke lidt om min makro, for det sagde jeg, vil gøre i første episode, og det har jeg så glemt siden der. Vi er hoppet op til 3150 kalorier om dagen, 185 protein, 375 kulhydrat og 90 gram fedt. Vi er stedet 25 gram kulhydrat siden alle ugerne. Udover den her uge, som hvor vi Morten han smed 10 gram eller 11 gram fedt ekstra ovenpå. Da jeg havde svært ved at ramme de præcise numre, jeg havde lidt svært ved at ramme en kulhydrat, og så gik han lige smule over med fedt, så forhåbentlig at stige fedt en lille smule, har jeg mulighed for at få alle mine numre ind så præcist som muligt. Så hurtigt op det der, stadig en cardio. I den her uge, hvor jeg optager den her, det bliver næste uges episode, der har vi deload, så det bliver en dejlig kedelig episode. Nej, det gør ikke, det bliver super spændende. Vi kan så snakke lidt om det. Lige hurtigt over på min jeg kan se det på min venstre skulder. Jeg har nogle plaster på der, og det er fordi jeg på den dag særlig der blev vaccineret. Jeg blev vaccineret mod alle mulige mærkelige ting. Mod min kæreste, jeg er Sonjas tur til Sydøstasien til september. Så der var jeg lige op omkring et par timer før den her træning at blive vaccineret. Min skulder føles utrolig mærkeligt. Så første dagen var det egentlig ikke så galt, specielt fordi jeg trænede forholdsvis tæt på, så de havde man ikke sige, ikke rigtig haft tid til at blive super ømme endnu. Men det fandt jeg ud af, det er sket på anden og tredje dagen. Så jeg havde sindssygt ømme skuldre. Der to dage efter den her, træning, det her, det er en mandag. Og så har jeg skulderpres om onsdagen, hvor min skulder stadig var rigtig, rigtig ømme. Så det var sådan lidt psykologisk kamp at skulle ind til træning, fordi jeg regnede med, at jeg kunne på ingen måde, presse altså det, jeg havde gjort ugen før, fordi jeg var så uledelig øm, i mine skuldre. Det, altså, vi snakker, at tage trøjen af var sindssygt hårdt, og det gjorde ret ondt at gøre, da de var så ømme. Mest fordi jeg fik min stivkram igen, som lægen der sagde godt kunne give en rigtig, rigtig stor ømme i skulderen. Og det kan jo helt sikkert sige, at det gjorde det. Men det gjorde faktisk ikke noget med min performance i skulderpres i hvert fald. Bænk, synes jeg, det blev lidt irriterende, men det var på samme dag af en eller anden grund. Det kan også bare være, at jeg har haft en dårlig dag. Men hele ugen ramte jeg enten den samme vægt, som jeg gjorde sidste uge, eller lavede en eller anden form for produktion på vægt eller gentagelser. Så thumbs up fra mig til mig selv i sidste uges træning, og selvom jeg havde sindssygt ømme skuldre. Så som sagt, i sidste uge, der ville jeg hoppe op til 4x6, i squat for 4x6. Der stod 4x5 sidste uge med 100. Jeg hopper op til 4x6 i den her uge. Og det er også langt sidste uge, det der med at være et nyt sted, og man godt kan have dårligere performance. Det viser det her for eksempel. 4x6 med 100 var meget nemmere end 4x5 var i sidste uge, i det andet center, jeg aldrig havde trænet før. Så det viser bare igen, at ja, man er bare stærkere i det, i hvert fald mig selv, er bare stærkere i det center, jeg normalt træner i. Så. Og så går vi videre til noget double paused dødløft. Jeg er begyndt på noget nyt i det her. Normalt, der sætter jeg min, lad mig sige, laver min store indånding og sætter min lateral lidt forskellige ting i bunden af hver gentagelse. Men sikkert gentagelser med double pause, så bliver man man kan sige, kondition er ikke super god, så det der med at skulle holde vejret i så lang tid, er lidt en udfordring. Så nu er jeg begyndt på at tage den store indånding, i hvert fald, så man gentager sig, kan i topmøvelsen i stedet for. Så lige når jeg skal til at sænke den, så tager jeg en stor indånding, laver mit opspænd, og så går jeg ned, og så i stedet for at tage den store dybe indånding, så allerede spænder op ned bunden, hvor jeg så går videre og laver gentagelsen. Jeg synes, det virker fint. Hvis jeg bare skulle lave et straight set uden pause overhovedet på dødløft, så ville jeg sætte min gentagelse i bunden. Der synes jeg får lidt mere power. Man også skal lave det der double pause først under knæet, så over knæet, så er det meget rart lige at dele man kan sige, sin værtrækning op. Så videre til noget en øvelse, som jeg har sådan lidt love-hate relationships, walking barbell lunges. Jeg synes, det er en rigtig, rigtig fed øvelse. Min balance er bare ikke så god, så jeg har lidt nemmere ved at bruge dumbbells eller kettlebells. Det kan godt være lidt irriterende imod de sidste sæt, og det er specielt de sidste gentagelser i de sidste sæt, hvor jeg sådan halvt vælter på nogle af dem. Jeg har lidt det samme problem i barbell på gamen split squat, da mit balance simpelthen ikke er så god. Så det føles ikke lige så optimalt, som at gøre det med håndvægte, men man kan bare få smidt meget mere vægt på, synes jeg, hvis man gør det med en barbell i stedet for, dumbbells eller kettlebells. Så vi fortsætter, og så må vi håbe, at min balance bliver bedre. Her ser jeg min skulderpres. Her hoppede jeg faktisk op, hvis jeg ikke husker helt forkert, så hoppede jeg vist op fra
45 4 gange 8, og så steg jeg 2,5 kilo alt, og så men jeg gik ned til 4 gange 6 i stedet for. Og så arbejder vi mod de næste par uger, op til 4 gange 8 med 47,5 i stedet for. Super smart, volumen stiger, det er lige hvad vi vil. Og så ellers ugen før det, der havde min skulder følt en lille smule mærkelig i mine weighted pull-ups, så der havde jeg ikke haft mulighed for at stige. Det gjorde jeg så i den her uge, så lavede jeg bare det samme, hvad hedder det, som jeg havde gjort ugen før. Det føles bare meget nemmere. Så igen, min rier var en lille smule højere, end den har været sidste uge. Så på en måde er det en progression. Det er bare sådan lidt en ja, hvordan kan man sige, man stiger jo ikke væk, jeg stiger ikke igen, sagde jeg, men det føles nemmere, og min rier bliver nemmere, så er det også en progression. Og så fik jeg ikke fillet med meget mere end det, ud over det her, hvad hedder det her sæt til arme, og det er bare alternating seated, alternating dumbbell curls. Her startede jeg 11 for 4 gange 11, eller undskyld, 14 kilo for 4 gange 11. Nu laver jeg 3 sæt af 10 med 16 og 1 sæt af 12 med 14, så dejlig stor progression med det. Og som I ser, så prøver jeg i hvert fald at holde min albue, som man kan sige, så stille som muligt. Den kører en lille smule frem, men det er fordi, jeg gerne vil lave en stor bue foran mig, så er jeg sikker på, at det er mine biceps, der arbejder. Hvilket godt kan blive en lille smule svært i de sidste gentagelser, men i starten prøver jeg virkelig at fokus på det. Det supersættet er med lying dumbbell french press. Det jeg ikke lige så der, det var, at jeg havde rykket kameraet, så det skulle til at filme den øvelse, men jeg havde glemt, at man kan sige, at lave en pause mellem optagelserne. Så jeg troede, den var stoppet, og så når jeg lige skulle til, at kunne starte et klip, så stoppede jeg det tidligere, og så filmede jeg ikke mit sæt. Det fandt jeg først ud af, da jeg kom hjem. Så det er jo super fedt. Men den er også begyndt at blive rigtig, rigtig god. Jeg rød op til 12 kilo i stedet for 10 kilo, som jeg har brugt i de sidste uger. Godt nok kun for 8 gentagelser. Men igen, haft problemer med en albue i nogle øvelser. Så vi starter stille og roligt. Og stiger stille og roligt. Så yes, også rumænsk dødløft, der har vi steget for sidste uge. Der lavede jeg 1 sæt af 7 og 3 sæt af 6. Den her uge, der lavede vi alle 4 sæt af 7. Fedt, mand. Fed progression alligevel. Ikke den største, men jeg føler også, nu var jeg kommet lidt op i vægt, at progressionen begynder at blive lidt smule langsommere, så. Men det går. Og så igen videre til balanceøvelsen af alle. Barbell Bulgarian Split Squat. I kan måske huske i starten af, jeg tror det første andet episode, der stillede jeg mig op på sådan en firkant, lavede sådan noget mærkeligt noget, jeg kan ikke lige huske. Jeg tror, man kan bruge dem til dødløft, hvis man vil have dem lidt smule hævet. Men fordi mine ben er meget, meget korte, og den der bænk, der har mit ben på, er meget, meget høj, så blev det sådan næsten et hip stretch for mig. Så stillede mig lidt smule højere, så det blev fokuseret mere på mit forlår der. Det fandt jeg ud af, at den var sådan, den er ikke helt lige, fordi folk har brugt den til dødløft. Så den sådan har haft en bule i midten, så man står fuldstændig uledelig på den. Så jeg bare fjernet den og brugt gulv i stedet for. Jeg ved ikke lige, hvorfor I vil vide det, men det er jo. Så har vores benpres blevet fikset, og den regner med, at min hack squat bliver skiftet ud med, fordi den er så uendelig meget bedre, både for min knæ, og også bare hvordan den føles. Så den min hack squat 3 sæt af 8, eller 4 sæt af 8, super simpel leg extension, bliver skiftet ud med benpres i stedet for. Det er så været irriterende med den her træning, nu hvor jeg lige husker det var, at der var to personer, der var i gang med tre øvelser, tror jeg, sådan en dejlig stor supersæt, som ikke gav nogen mening. Og så havde de bare lagt deres ting, inden de var færdige med alle deres sæt, og inden de var færdige med oprydning, så havde de bare lagt nogle ting på leg extension. Og så rydde de op, og så gik jeg over til den, og så sådan, I bruger den ikke? Så sagde de, jo, vi skal til at bruge den, og så begyndte de at rydde op, og jeg stod sådan, the fuck, mate? Så det blev sådan straight sets på benpres, og så straight sets på leg extension i stedet for. Ikke at det ikke er fint også, det er bare lidt irriterende, at jeg kunne følge sit program fuldstændig. Og så er jeg begyndt at lave, hip thrust i Smith Machine i stedet for. Jeg skal lige have lavet lidt mere optimalt setup end det, jeg har her, men det føles uendelig gang bedre, skulle jeg helst sige, end at gøre det med frivægt. Som jeg også snakket om tidligere, jeg har haft mange irritationsmomenter med den her øvelse. Så det er meget rart at kunne finde et setup, der virker lidt smule mere optimalt, og bare føles meget rarere. Så det var en lidt smule kortere episode den her uge, fordi den sidste overkropsdag fejlede på kameraet, så jeg vil ikke gerne sige mange tak, fordi I gav sig med, og så håber vi ses i næste uge. Hej. Bitch smash, gravy all over my dash, hey. Young Johnny Cash, gotta catch them all like ash. Gravy no money, steady making gasolina. I don't Pasadena with a mama named Tina, yeah. I've been steady getting dirty with my dry cleaner. Of course your bitch know that I'm like way cleaner.